Hej bloggen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har ikke lige så meget energi, som jeg plejer. Og det er også fordi, det her skal være en seriøs video. Lige siden informationen omkring Emilie Mink kom ud, og jeg er blevet spurgt, om jeg ikke vil lave en video om det, om jeg ikke vil sige noget til det. Og jeg har ikke sagt noget, fordi jeg føler, at der ikke er nogen ord, der er nok. Der er så mange artikler op omkring det, også artikler, som jeg finder unødvendige. For eksempel var der en artikel med en mand, som boede ved siden af, og ham og hans familie havde kunne lugte, at der lugtede rådden der, hvor hun lå. Det synes jeg lidt er unødvendig information at komme ud til pressen med. Det synes jeg måske bare var noget, politiet skulle have information, og ja. Men jeg kan også godt forstå, at I gerne vil have en video omkring det, som der faktisk var en mor, der skrev til mig, så håbede hun, at jeg ville tage det op, fordi der er en masse unge piger, der følger med på min kanal, og det her, der er sket med Emilie, er alvorligt. Og det er noget, som jeg håber, at der er mange, der kommer til at tænke over, når de måske vælger at gå hjem alene efter byen. Vi lever ikke i et sikkert land, og det kan godt være, at Danmark er mere sikkert end andre lande. Men det er stadig ikke sikkert, og det kan man tage Emilie som et eksempel på. Hun valgte at gå alene hjem fra byen der, og det burde dog ikke være noget farligt i. Men det kan man jo så se, at der var. Jeg synes, det er helt sindssygt, og jeg synes, det er trist, at sådan noget her, det sker i vores land. Jeg synes, det er trist, at noget sker i hele verden. Jeg har fulgt rigtig meget med i Emilie-sagen, og jeg havde faktisk håbet, at hun kom hjem. Jeg havde et eller andet håb om, at hun ville komme hjem, og jeg blev også ved med at sige til min mor, at jeg tror, hun kommer hjem. Altså, jeg havde virkelig en følelse af, at hun skulle nok klare den. Så blev hun fundet på den måde, og jeg sad helt stille og fik tårer i øjnene, og jeg kender ikke pigen, jeg kender ikke hendes familie, jeg har ikke nogen relation til hende, men det er bare skæbnen, hun har fået i så ung en alder. Jeg kan slet ikke fatte, at sådan noget her, det sker, og jeg håber, den her mand eller kvinde, eller hvad det er, der har gjort det, bliver fundet. Jeg håber virkelig, at personen, der har gjort det her, bliver fundet og bliver sat for sin straf. En anden ting, jeg synes er lidt dumt, det er inde på Ekstra Bladet og alt det der. Der er rigtig mange kommentarer omkring, om det er sikkert er udlændinge, og det er bare en perker, der har gjort det. Der synes jeg, det er rigtig latterligt, at man skal drage indvandrere ind og sige, at det er dem, der har gjort det, når det lige så godt kunne være en dansker. Men jeg ved ikke, hvem hun har mødt, så jeg synes ikke, racekortet ligesom skal tages op og sige, det er en udlænding, der har gjort det. Det var lige en ting, som jeg også ønskede at have med i videoen, for jeg synes, det er rigtig latterligt at køre racistisk på, hvem der har gjort det her. Jeg har også set rigtig mange mennesker, der skriver teorier på, hvad der kan være sket, og folk de starter rygter om, hvad der er sket. Og det synes jeg bare skal stoppe. Jeg synes ikke, folk skal gå og lege CSI og prøve at finde ud af, hvad der er sket med Emilie, fordi det er noget, politiet skal klare. Så jeg synes bare, politiet skal få lov at få deres arbejdsro. Jeg tror ikke på, hvis folk bliver ved med at poste deres teorier og poste, de har hørt. For eksempel skrev de, at der var fundet en kniv. Det tror jeg var en information, der kunne have været bedre, hvis det var, at det ikke var kommet ud til pressen endnu. Jeg har ikke så meget andet at sige til den her video, andet end jeg er frygtelig ked af, hvad der er sket. Igen, så føler jeg mig tom for ord. Jeg føler ikke slet ikke, mine ord er nok, fordi at det, der er sket, det er så forfærdeligt. Og jeg har ikke rigtig haft lyst til at lave en video, men jeg synes også, det er godt, at jeg måske kan komme ud med et budskab til jer unge piger. Og fortælle jer, at det er virkelig farligt. Det er farligt at gå alene. Vi lever ikke i et sikkert land. Jeg håber, at I piger, og selvfølgelig også drenge, vil tage mere hånd om hinanden og tænke jer om, inden I måske vælger at gå hjem alene fra byen, fordi man kan kigge tilbage på det, der er sket her. Og sige, at de veninder og Emilie havde nok ikke regnet med, at der skulle ske noget den aften. Fordi det gør jeg da heller ikke, når jeg tager hjem fra byen. Så kan jeg godt tænke, at det er okay, jeg går bare, du ved, fra stationen og hjem. Det har jeg også selv gjort før og tænkt før. Og der er ikke sket noget der, men det kunne da have sket. Og det er også vigtigt at tænke tilbage på. Jeg håber, I piger vil passe rigtig godt på hinanden, og I vil tage den her video ind til jer. Jeg ved godt, at den her video ikke er sjov, og den er slet ikke som mine andre videoer plejer. Jeg går selv op i at lave videoer, der er meget underholdende for kanalen, og noget, som jeg selv kan sidde og være underholdt af. Jeg synes, det er vigtigt at tage op på kanalen. Nogle gange skal der noget seriøsitet over, og jeg ved, at jeg har så mange unge piger, der følger med. Så jeg håber også, I lytter til min stemme nu. Jeg håber virkelig, I lytter til mig, når jeg siger, at I skal passe på hinanden, og I ikke skal gå alene. Og hvis I forlader en fest midt om natten og tænker, ej, jeg kan godt lige gå alene, der er 5 minutter hjem. Så prøv at lukke øjnene og tænk på, hvad der er sket her. Og det er ikke for at skræmme jer, det er faktisk for at passe på jer. Jeg synes, det er bedre, at man ringer til sine forældre og siger, at jeg er nødt til at blive hentet. Eller man følges med nogle veninder, fordi man skal ikke være alene, specielt ikke efter, hvad der er sket nu. Jeg vil slutte af med at sige, at jeg sender rigtig mange tanker til Emilie og hendes familie. Og så håber jeg, at der kommer lidt mere ro omkring alle de rygter med, hvad der kunne være sket med hende. For jeg tror ærligt talt ikke, at det gør det nemmere for familien, at der kommer alle mulige teorier og rygter op. Det tror jeg faktisk gør det helt sværere. Så hvis man har lyst til at udtale sig omkring Emilie, så synes jeg bare, man skal sige, at man sender en tanke. Og advare sine veninder og venner om ikke at gå alene. Det synes jeg er alt, der behøver at komme ud og blive snakket om i den her sag lige nu. Og så synes jeg, det er til politiet og hendes familie at finde ud af, hvad der er sket. Og det er familien, der skal vide tingene først. Jeg synes ikke, at der skal skrives, om der er fundet en kniv. Altså det kan være en information, som familien ikke har fået at vide. Jeg håber ikke, I har noget imod, at der lige kommer en seriøs video. Men jeg synes selv, det var ret vigtigt at snakke om. Og så ses vi bare næste gang.